Jeg har haft bækkenløsning i 29 år nu, og jeg startede allerede et år efter jeg fik det med at sidde i en sauna med nogle andre, der også havde det, og hvor vi blev enige om, at vi ville starte en forening. Og det har betydet alt for mig at dele med andre, der også har bækkenløsning. Fordi det er meget ensomt, og det er rigtig vigtigt at finde ud af, at jeg ikke er den eneste. Det er den følelse, som betyder rigtig, rigtig meget. Fordi man tror faktisk, at man er svag på alle punkter, fordi eksempelvis så havde jeg også ondt i skulderen, men det var jo bækkenet, der sad skævt. Og pludselig fandt jeg ud af, at det var der også mange af de andre, der havde. Det har været vigtigt at selv få hjælp, men det har også været vigtigt at kunne hjælpe andre efterfølgende. Og det har betydet rigtig meget for mig i mit liv. Også fordi, at det er min erfaring, at når vi så får det bedre i vores bækken, så vil vi det hele, så løfter vi os op og bimper lidt for stærkt. Og det her handler om hele tiden tilbage til kroppen, mærke sig selv og få den hjælp, man har brug for, og erkende, at det er det, der er ens svage led, det er vores bækken. Så det er godt at dele, og derfor er foreningen et rigtig godt sted at være.